invited? Lars. Hvor er det Lars? Siger, jeg er jo tryllekunstner, og Lars. Lars U. Og ved I, hvad det der U, det står for? Okay. Ja, det kunne det godt. N står faktisk for. Og det, der er utroligt, det er, at der er jo rigtig mange tryllekunstnere. Og rigtig mange af de der tryllekunstnere derude, ved I, hvad de gør? Lige præcis, de snyder. Og ved I hvad? Der er nogle få tilbage her i Danmark, som laver ægte magi. Som ikke snyder. Og alt er ren og skær magi. Og der er heldigvis en af dem, som laver rigtig magi. Det er lige meget, hvor man stiller sig, så kommer nogen hen. Den er helt sikker. Og så er det stort, det der overfor, der kommer der. Ja, jeg laver nu et nummer, hvor jeg kun bruger. Hvor er det til grin her? Ja, hun gør det selv i grin her. Skal vi ikke bare springe over? Hvad er det? Fingre nu. Det er der også noget færdigt. Så tager jeg her et blåt tørklæde ned i den her hånd. Og så er det bare op til jer om at holde godt øje med det. Slip det ikke af syne, fordi det er forsvundet. Ja, ja. Det går lynstærkt. Men som jeg siger, du sidder til den. Nå, kan han kunne trylle med den hånd? Nej, han kan også med den anden. Så tager jeg bare et andet blåt tørklæde ned i den her hånd. Sådan. Så kan det være, at der er nogen, der sidder og tænker, Nå ja, han kan kun trylle med blå tørklæder. Nej, han kan også med en gul, mine damer her. En gul tørklæde, som vi bare putter ned i hånden her. Sådan. Pust en gang. Og så er det forsvundet, mine damer. Ja, de skulle bare tro, det var nede i lommerne, men det er det ikke, mine damer her. Jeg bruger overhovedet ikke hverken lommer eller andre steder. Jeg har lige kigget i lommen, der er ikke noget. Stå! Prøv jer! Men, det gule er væk. Det synes jeg lige, vi skal holde fast i. Hvad siger du? Det er blot. Så, der er vi nødt til det også. Det er det gule! Der har vi det! Det er da bare fordi, det er hoppet ind mellem de to blå tørklæder, mine damer. Sådan! Ja, ja, så er vi i gang! Og jeg kan da godt lige fornemme det der. Og man kommer og siger, at det er ægte magi. Det tror man ikke lige umiddelbart på, det er. Man tænker, nej, han er egentlig ligesom alle de andre tryllekunstnere der, som snyder og så videre. Men jeg vil bare lige sige en gang til, at jeg er altså en rigtig tryllekunstner. Alt hvad der sker heroppe, er det rene og skære magi, mine damer. Og så vil jeg godt lide med det næste nummer. Jeg skal faktisk sige, at der er ikke noget her, der er gemt i lommerne eller ærmerne eller andre steder, som er usynlige for jer. Lige der? Nej, jeg gemmer ikke noget derovre bag det. Det er... Skal du ikke over at ride eller et eller andet? Ja, jeg så det godt. Det var bare lige en snor. Og det er jo meget godt lige at have en snor ved hånden. Hvis man nu for eksempel skulle bruge en snor. Nej, ved du hvad, så... Nej, jeg kan godt se. Jeg skal lige binde op her, så lige om lidt. Så tager vi lige her. Gå lige et kort øjeblik. Fordi den er bundet til hernede. Så ved jeg lige om det. Nu hænger den så fast på benet. Og det, nu er den løs. Så lige, det må jeg lige undskylde. Nej, lige kort øjeblik. Det går lige et kort øjeblik. Jo. Nå, det er jo fordi, at den er bundet til herovre. Så binder jeg lige op her. Så går det lige et kort øjeblik. Så skulle jeg være klar i. Må jeg lige ud. Nej, nu sidder jeg fast. Nej, du kommer, du kommer. Hvor er det videre?
Der skal være noget sent til. Nej, ved I hvad? Den her støvkosten, der var jeg. Jeg har set det. Den kan man nemlig trylle med. Den kan blive lignagtig den farve, som man gerne vil have. Så er der en, der lige vil sige en farve. Blå, vi tager blå. Det var det første bud, her kommer det. Hokus, min hund hedder Sofus. Ja, så er den blå. Og min damer her. Hokus, min hund hedder Sofus. Så er den hvid igen. Nå, men nu kunne vi lige så godt tage en anden farve, hvis I gerne vil se den igen. Lyserød, vi tager lyserød. Kommer her. Hokus, min hund hedder Sofus. Så er den blevet lyserød. Og hokus, min hund hedder Sofus. Så er den hvid igen. Det er lige så cool, ja, det kan godt. Skal vi se her. Skal vi se, hvad farven er? Hvad siger her? Der må heller gå ud. Ja. Det er meget kedeligt for dig, fordi du må ikke se, hvad der er, der foregår. Og derfor får du lige et hat på hovedet. Sådan. Så kan du lige... Jakob, vi laver lige lidt større. Sådan. Så kan Jakob nemlig ikke se, hvad det er, som... det kunne godt være, det var bedre, det er blå øjne. Men vi kan faktisk godt lave den lidt større. Sådan det. Yes. Sådan. Så kan jeg... Ja, det kan nemlig godt. Ved I hvad, vi laver den bare lidt større, så kan jeg ikke se, hvad der er, der foregår. Og ved I hvad, det kan faktisk godt blive endnu større nu. Det er faktisk godt. Skal vi lige vide, mine damer her, hvor der bare er på sådan der. Godt, fordi så er det så... Det er bare Jakob, mine damer her, bare roligt. Jeg har lige et kort, som I skal huske, og I må endelig ikke sige noget. Jeg viser lige rundt til jer her. Sådan. Det stiller jeg lige hernede i. Hold on. Der har også en masse forskellige kort. Der viser jeg også lige rundt her. Det er de samme på bagsiden, det er rigtigt. Ja, godt, Jakob, så tager vi lige hat med dig. Fordi nu bliver det rigtig spændende. Nu bladrer jeg i kortene, og så skal du bare sige stop på et eller andet tidspunkt. Vi prøver lige igen. Jeg bladrer i kortene, så skal du bare sige stop. Der, så tager du det kort. Du sagde stop det her, og holder ind på maven. Bare hold ind på maven, og gå lidt tilbage her. Jeg må endelig ikke se det. Nu bliver det nemlig rigtig spændende, det gør det. På dit kort. Er der da farverne gul og rød? Ja. Ja. Og den har vinger. Ja. Og den kan flyve. Ja. Og den kan lægge æg. Nej. Ja. Prøv lige at vise det til de andre gang. Må jeg få nøglerne, så går jeg lige ned og så. Spørg lige igen. Kan den ligge æg? Nej, men det kan ikke gå. Røg! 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 Ja. Må jeg lige se i kortene? Alle! Okay, men ved I hvad? Kan I huske den der magiske trylleformular, jeg brugte lige før? Hokus, min hund hedder Sofus. Og de råbte den alle sammen. Hokus, min hund hedder Sofus. Så passer forudsigelsen af Jakob Skov. Nej.
Jakob, tak for hjælpen. Giv ham lige en stor hånd. Det er sådan et rigtig farligt. Du kan jo se, at der er også nogle måske ikke rigtig tør at se det her nummer. Så det tror jeg ikke. Det er simpelthen alt for farligt. Ja! Yeah. Tør I godt se et farligt nummer? Yeah. Okay, jamen, så er I selvfølgelig. Det er et meget, meget farligt nummer. Jeg har det med i en kasse, fordi det er så farligt. Inden jeg lige viser det frem, så tror jeg lige, at jeg skal bruge en frivillig heroppe. Ja, har vi en, der vil komme op? Ja, har vi en rød? Vi tager ham. Skal vi ikke lige klappe en gang? Goddag. Hvad hedder du? Thor, du skal lige sige, er du modig? Det er godt. Fordi jeg ved ikke, hvor langt I er kommet i historieundervisningen i jeres klasse, men i Frankrig i gamle dage, der brugte man sådan et apparat her. Det er en, hvad kan man sige, det hedder en guillotine. Og det er bare sådan en klinge, som sidder inde i sin hus, og så jager det bare derovre, der sidder i vejen, som man siger. Og det er jo det, du kommer ind i billedtur. Så var det så heldigt, at der lige var et par gulerødder her, for så kan jeg lige demonstrere det. Ej, den er ikke så skarp, bare roligt. Så hvis vi lige tager et par stykker ind her, så kunne man så sige, at det for eksempel var din arm, det her. Det kunne man da lige overveje et øjeblik. Sådan der, og så ser man bare 1, 2, 3. Og så har man så 4 stykker på stedet for 2. Sådan fungerer det. Er der nogle spørgsmål til, hvordan det fungerer? Ja? Ja, hvad skal du? Sådan. Sådan. Men nu skal vi lige gå op i gulerødder det hele. Vi skal nemlig have fat i din arm, Thor, som du bare lige stikker derind i. Nej, først. Nej, det tør alle. Det vil jeg. Nej, det er bedst, jeg... Det er faktisk det. Nej. Nej, først. Nej, Thor, det bliver meget lang forestilling. Ja, bare rolig den. Så skarp er den ikke. Okay, hvad for en skriver du med? Du skriver slet ikke. Nå, du tager at starte på. Så, ved du hvad, hvis du lige sætter den ene, måske bare venstre en der, ikke? Det kan du godt. Nej. Bare rolig, bare rolig, Thor. Skal vi tage en anden, eller vil du? Vil du gerne lige prøve? Ja, du er ikke godt, Thor. Sådan. Så skal du bare se. Jeg rykker dig en lille smule frem her til kanten. Det er mere sådan... forfaldet, eller skal vi sige, ser lidt federe ud. Sådan der. Yes! Og husk nu, den er rigtig sløv, så jeg skal nok komme til. Okay, er du klar? Det er godt. Så tæller jeg til 3 og siger nu. Okay? Så bare lige vilken den hernede, bare slap af. Det er godt. Kom her. 1, 2, 3! Så tæller jeg altså 1, 2, 3, og så kommer den så bare dernede. Ja, godt. Er du klar? Godt. Er I klar? Hey, kunne I ikke hjælpe med at tælle? Altså 1, 2, 3 nu, fordi så er det på en eller anden måde også lidt jeres skyld. Skal vi gøre det? Det gør vi. Er I klar? 1, 2, 3, nu! Og Thor? Kan du vinke? Ja! Tak for hjælpen, Thor. Tak, det var meget roligt. Se, jeg tager jo tit på stranden. Det gør jeg faktisk. Og så har jeg jo en forskellige ting med. Ligesom over på den kunstige strand, for eksempel. Ja, her har vi nemlig en strandtæppe med. Det ser sådan der ud. Men jeg har også noget mere med. Fordi nogle gange, når jeg tager på stranden, så er det også regnvejr. Og så har jeg min paraply med. Sådan her ud. Det er lidt sådan til sådan noget regn, der lige har været. Og så er jeg noget mere med. Fordi nogle gange, når jeg tager på stranden hen i december måned ved juletid, så er det tit, at jeg går hen og bliver forkølet. Og når jeg bliver forkølet, så skal jeg bruge en masse tørklæder. Mig hernede i. De er både røde og grønne og gule og blå. Nu er lige hernede i. Sådan. Så skal jeg lige bruge en til at holde på de her tørklæder. En, der lige kan holde godt omkring. Hallo. Kom du bare herop. Skal vi lige klappe en gang? Så bukker du lige. Den, det er jo klart. Ja, så er du lige og holder rundt om posen her, så den ikke stikker ind eller laver nogle nummer. Så pakker jeg lige fra flyen ind i strandtæppet. Hvad er navnet forresten? Alexander? Godt.
Og kan jeg gøre lige... jeg kan lige tage et par pipolin ud. Råder jeg da. Sådan. Jeg kan fat i den. Sådan. Jeg tager lige derud, så I lige går nøje med den. Men ved hvad? Nu sker der det, at mens jeg går her og pakker sammen, så bliver jeg forkølet. Og hvad skulle jeg så bruge, når jeg bliver forkølet? Ikke tørke. Præcis. Vil du give mig et af dem, Alexander? Så tager det lige meget, hvad farver du. Alexander. Står du der og ødelægger min smule? Du skal også ødelægge en par fly. Han kommer faktisk helt over fra Texas, kommer over fra USA. Han er en vaskeægte cowboy. Tag godt imod ham, han kommer her. Han hedder Texas Jack. Texas Jack. Han... lige to sekunder. Hey, Texas Jack. Howdy, folks. Say, oh, hey, pass the pony. Say, where are my shrunk country? And I'll go there. And I'll go there. I'll be able to have there. And that's a forbidden. Viva! Jan Vaskæg, de cowboy. Og jeg kommer fra Texas. Og derovre, der tager jeg rundt på salongerne. Og laver den her nummer, og jeg skyder hen mod min assistent. Min assistent griver kuglen mellem tænderne. Okay, vi laver nummeret på en lidt anden måde. Og til det skal jeg bruge en free willy. Har vi en free willy et eller andet sted? Vi tager dig. Okay, jeg vil ikke det med kuglen. Bare kom nærmere. Ja. Skal vi lige klappe en gang? Hvad er navnet? Martin. Martin, jeg har lige en spillekort. Kender du spillekortet? Okay. Så laver jeg lige en lille hjørneakkord, en lille souvenir, som du får hold på, og resten af kortet, den tager jeg her, holder sammen, og stopper ned. Okay, ja, godt. Så får du lige en ramme, en grillet ramme, som jeg vil ramme under en tørklæde som der. Okay. Så du får den at holde på, Martin, og du har stumpen i den anden hånd, eller du har papir, ja, godt, så stiller du dig lige der, hvor der ikke er nogen bagved dig, fordi nu tæller jeg til dig. Er du sød lige at rykke ind i rækken? Okay, på tre, der kommer en lille bag. Okay. En, to, kan du høre noget for at flytte til? Okay, det er godt, på tre, kom lige bag. Du er ikke bange eller nervøs eller... Okay, på tre, kom lige bag. En, to, har du din personnummerbevis, hvis du nu har... Ja, det er godt. Okay, godt. På tre, kom lige bag. Er I klar? Okay, det kommer her. En, to, tre.
Men lad os lige kigge. Du har ramen. Any ramen? Er der kommet en kål? Lad os lige kigge. Prøv lige at komme med herfra, Martin. Jeg skyder ikke mere. Skal du bare se? Tag lige kortet ud. Kan du lige se, om hjørnet passer? Det gør det. Tak for hjælpen, Martin. Giv ham lige en stor hånd. Hvor blev ham tryllekunstneren af, sagde I? Ja? Han har godt gik den vej. Gik den den vej? Tak skal du have. Tak. Jeg finder ham lige. Hey, howdy! Ja. Ja, desværre, jeg har været hele haveforeningen rundt, og desværre, jeg kunne ikke finde Texas Jack, desværre. Han har været her! Det er bare rigtig godt, fordi så vil jeg bare sige til jer... Nå, fint nok. Jamen, så har han jo gjort det, han skulle, som jeg siger. Så er det sådan, at her bagefter, når jeg er færdig lige om lidt, så vil jeg godt lave nogle ballondyr til jer. Men faktisk er det vist nok kommet afsted uden ballondyr, eller balloner, så... Vi er nødt til lige at trylle lidt, og der skal jeg bruge en, der lige kan hjælpe mig herop. Er der en, der lige kunne det? Nej. Du ja, kom du bare her. Skal vi ikke lige klappe af en gang? Goddag. Ja, jeg har vundet det godt, ja. Hvad hedder du? Isabella. Se, Isabella, det du skal se her. Tag lige det her frem. Og så skal du lige... Nej, Isabella, det er bare roligt. Du skal bare holde den tryllestemme herovre. Hvis du lige stiller dig herover, så får du lige lov til at holde. Du er venner ude med publikum, så bare hold min tryllestav, fordi så kan jeg nemlig ikke gå... Ej, Isabella, nu sagde jeg ligesom, du skulle holde min tryllestav. Nå, ja, ved du hvad, du vender lige sådan her, så får du lige den at holde på, værsgo. Sådan der, sådan, fordi så kan jeg nemlig ikke gå på... Ja, ved du hvad, så Isabella, ved du hvad, den tager vi lige op under armen her, kan du lige holde den der, så får du lige den at holde på der, fordi... Sådan, så er der styr på det, så eller vi tager lige den op under den anden arm der, fordi så får du lige den at holde på der. Godt, fordi så er vi den lige klar. Det var da utroligt. Nej, men så tager vi lige den her op under hagen der, værsgo. Sådan, og så får du den. Kan du holde den der? Og ved du hvad, sådan. Sådan, hey, nej. Ved du hvad, vi tager lige og bytter den der ud med den der, og så får du lige den der til at holde på der. Sådan. Godt. Så er vi den lige klar. Jeg er nu lige kommet lidt herover af. Fordi nu er det jo Sankt Hans lige om et øjeblik. Og derfor så vil jeg lige lave et lille bål her. Ej, men det er måske også lige dumt, for tæller så tæt på, når du har så lange hår. Kan du ikke lige rykke lidt tilbage? Sådan der. Ja, det er fint der. Godt. Så putter vi lidt avispapir ned i gryden her. Og så tager jeg så noget tændvæske henover her. Ui. Ja. Det er sådan noget, man lige bruger til at tænde op med. Så tager jeg lige en tændstik mere. Bare for lige at trække spændingen en lille smule. Sådan der. Sådan. Og så er det bare op til... skal bare lige... Den er næsten ligge varm. Sådan. Så er det lige... Så er det Sankt Hans, Sankt Hans. Det bliver lige lidt for. Men... Nu er det, vi kommer til dig, Isabella. Du skal bare svinge alle tryllestavene over og bryde det her. Kan hun da ikke? Nå, nej, jeg skal lige sådan. Kan du svinge alle tryllestavene på en gang? Ja! Yeah. Sådan ræk med hele kroppen, så vi får svinget alle tryllestavene. Okay, kan I huske den magiske trylleformular? Ja! Den tager vi lige, mens Isabella hun står og svinger tryllestavene her. Er I klar? Hokus, hokus, min hund hedder Sofus. Og ved I hvad? Så er der faktisk ballonger nok til alle sammen, den her. Ja, bare smid den, Isabella, og så giv Isabella en stor hånd. Og tusind tak, fordi jeg måtte komme til.